pålægger vi at holde sådan, at vi er udsigt, selvom døren vender den vej. Nej, jeg kunne se så pænt broen er. Så er vi endnu en gang ved Oddesund, men den her gang har vi tænkt os at køre ud på Grisetå Odde. Lige at holde et par timer ved udsigten. Det er dejligt vejr i dag. Der skal man lige herover på den anden side af banen. Jeg tror ikke engang, vi har prøvet at overnatte derude, har vi? Nej, det har vi ikke. Herude på selve Grisetå Odde, der ligger 2 huse. Den ene lader til at skal renoveres nu her. Der ligger en herude, der er nybygget for nogle år siden. Den er til salg, hvis der er nogen, der har lyst. Skal nok have den store pengepunkt frem. I højsæsonen er der rigtig mange camper herude, og folk, der ellers bare kommer ud og fisker. Det er ikke et badested. Og jeg gentager det, det er ikke et badested. Der er sket en del ulykker herude, fordi alle vandet i Limfjorden, det bliver presset igennem et meget, meget lille, smalt stykke under Oddesundbroen. Og når det så lige er sluppet forbi der, så drejer det her rundt omkring Grisetå Odde. Og samtidig bliver det mødt af en strøm nede fra Struer, eller på vej mod Struer, som kan være modgående. De mødes herude på spidsen, og det betyder, at det er livsfarligt at bade herude. Det bliver meget, meget dybt inden for få meter. Og strømmen er som sagt temmelig tumultarisk. Den ene løber ovenpå, den løber den ene vej, og den anden løber under. Den øverste løber den anden vej, så det er virkelig farligt. Lad være med det. Men derfor kan man jo godt nyde, hvordan der er herude. En fisker eller en kunstner? Jeg tror, det er en kunstner. Nu ser hun er ved at stille beton. Han, hun. Betonskulptur. Skal vi høre, om jeg må gå ned og filme? Ja, hvad gør man ikke for at parkere? Derovre har vi Oddesundbroen. Det er et meget smalt sted. Og jeg ved ikke, om I kan se på vandet, at det er lidt uroligt lige derude. Nu prøver vi lige at gå op imod spidsen. Her ved Grisetå Odde. Odden her har de samme karakteristika som grenen oppe i Skagen. Den flytter sig i løbet af året. Alt efter vindretning. Jeg ved, man har forsøgt de sidste mange år at putte sten på, sådan at der ikke bliver alt for meget af det. Men man kan godt se, hvis man kigger ud, hvis man sådan kan se det, så længst ude, der hvor der er frit, hvor der ikke er noget strøm, der er vandet roligt. Men lige herinde, der, hvor det er mørkt, det er som regel der, hvor de to strømretninger, de mødes. Det sidste jeg hørte om, var vist sidste år, der var en dykker, der forsvandt. Men ofte så kan man se herude, at der kommer strøm fra begge retninger.
Sidder du bare her og slapper den? Okay. Jeg var lige nede og møde en kunstner. Jeg fik jo simpelthen et chok. Kommer gående herhen langs stranden. Og så er der sådan noget fint noget, der er tændt her. Jeg kan vide, om der er en, der har mistet en. Der er et lille nisselandskab her. Her har vi så fyrtårnet ude på Grisetåøjet. Solen den er gået ned. Det står så fint og lyser her. Og vi har fuldmånen bagved. Og her om på den anden side har vi nogle flotte farver. Mod Oddesundbroen. Ja, så er der godt nok lige en camper, der lige tager lidt af udsigten. Den snupper lige udsigten igennem en af burene. Skavmose står, hvad står der der? Der står Badesø, Raketvej. Du skal også toilet. Vi lavede det om, så jo, du kunne parkere dem. Og det hernede er den bunker, og måske... Nå, det er nok. Har du gang i? Vi har været til det første julemarked i år, så inspireret af gløgg, så skal vi have gløgg til aftenskaffe. Det var ikke det ringeste måske. Nej. Hvad skal vi have til det gløgg der? Jamen, du gjorde vel hold ved en bager på Pattisbjerg. Jeg ved, jeg skal have en kleine. Hvad skal du have? Jeg skal også have en kleine, for jeg har købt 2. Det er tidlig morgen, og vi skal op og passe barnebarn. Det blæser lidt her, hvor vi holder, men vi skal lige have dukken af roderne først. For det har blæst sådan, at vi har haft taglugen lukket, så det giver altså lidt fugt derinde. Men så er det godt fyr, der er i gang. Godmorgen her fra Små Veje. Vi har været langt ude vestpå og overnat. Og vi skulle egentlig være blevet der, men der er ingen internet, så vi kan ikke rigtig lave noget film og noget. Og så skulle vi også lige op og passe vores barnebarn i dag, her til morgen. Så vi tager afsted i mørke. Vi kommer også, da det var mørkt. Sådan er det om vinteren. Og herude, der er ingen gadelygter. Og der er 5 km inden der kommer en første gadelygte. Når man kører 90 i Vestjylland, så bliver man overhalet af dem med trailer, fordi de har ikke tid til det bjerg her. Husk det, når I kommer herover. Vi holder her i Ulfborg. Der er sådan en lille multishop herovre, der hedder Kahøje. Der er bager brødudsalg fra Eivinds Bageri nede ved Sande. Dem, der kommer på vestkysten, de ved godt, det er noget lækker brød. Det er heller ikke specielt billigt. Men det er lækkert. Og herinde, der er bager, og de modtager pakker. Og de har masser af brugskunst fra 30 lokale håndlavede ting og sager. Det ser rigtig lækkert ud. Nu vil vi se, hvad Mette hun siger, om priserne er så høje, så hun ikke skal have noget alligevel. Jeg tror, Sørme, hun kommer ud med en purs. Du har en pose med? Ja. En stor pose med rundstykker. Lækkert. Hvad var det et afskrækkende prisniveau? Nej, de koster 8,5 af styk.
Nå. Og de var faktisk rigtig store, så jeg er ikke sikker på, at man kan spise mere af det. Okay. Men nu er der helt hele dagen. Så kan vi lave en lille gættekonkurrence. Kan I gætte, hvor vi holdt hen i går? En lille godmorgen fra Herning. Vi har stjålet os en overnatning her på en parkeringsplads til, det hedder Aarhus Universitet. Vi er i Herning, men det er sådan en stor uddannelsesinstitution herude. Stort set så har det været en rolig nat. Det eneste, der larmer her, det er motorvejen, der ligger her om bagved. Men den er der jo hele tiden, så den kan man ikke gøre noget ved. Her hvor vi har holdt i nat, det er ikke så langt fra den her kæmpe store skulptur her, der hedder Elia. Og Elia, det betyder jordens yver. Om bagved, der er der noget, der hedder de geometriske haver, og der er sådan nogle skulpturparker. Og helt oppe ved indkørslen, deroppe der ligger Hart. Og jeg har lige læst nogle flere facts om skulpturen her, og nu har jeg lige gået i skyggen, fordi solen den er fremme i dag. Det er helt uhørt. Nå. Men selve kuplen her, den er 11 meter høj. Og hvis man nu går op på trapperne, så går den faktisk 4 meter den anden vej. Så når man står helt oppe på toppen, helt oppe ved rækværket deroppe, så går den 4 meter under niveau. De der jager, der går op af tårnene, de er samlet 32 meter over niveau. Og så læste jeg, at den, og det ved jeg jo ikke, om den gør stadigvæk, men der står heroppe på et skilt, at hver 19. dag, så spyrer den ild. Men som sagt, jeg har aldrig set det. Man må simpelthen ikke kan finde nogle billeder af, at der kommer ild op af den. Kunne det være sjovt, hvis den lige spydte ild, når jeg lige stod her. Men så heldig er jeg nok ikke. Men det er et stort, flot, imponerende værk. Det er her, vi har stjålet os en overnatning ude i Birk. Sådan en råkedelig søndag, hvor det snart kommer rigtig meget vand. Så holder vi heroppe. Jeg skulle lige ud af en smøg, og så går jeg ned og kigger på alle de her fine bygninger. Men der er noget af, at der ikke er en bygning. Lad os se, om vi kan finde ud af, hvad det er for noget. Det ser jo egentlig meget ens ud, det hele, synes jeg. Der er ikke store variationer i sådan noget nybyggeri, men det der, det er ikke en bygning. Det er et kunstværk. Men det er måske meningen, at det ikke skal se ud, som om det skiller sig ud. Jeg kan lige gøre sådan her. Kunne det egentlig godt se ud, som om det bare er en del. Så tager jeg lige en tur rundt om den først. Lad os gå ind og kigge. Det giver nogle rigtig fine refleksioner i vandet her. Nogle farver. Nu skal jeg ind og stå på midten, fordi når først man begynder at kigge op her, så bliver man lidt desorienteret. Der er en stjernehimmel deroppe også.
Og som tekniker, så bliver man lidt fascineret af de lavpraktiske ting, der gør, at man får nogle bevægelser i det hele her, når man bevæger sig. Det er faktisk lidt genialt, synes jeg. I virkeligheden, så er det fordi, hvis vi går tæt på, så jeg kan sætte min paraply her uden at tage den ned i vandet. I virkeligheden, så er det fordi vinduerne de består af 3 lag. Net, kan man se net, 1, 2, 3. Og i det øjeblik, man bevæger sig, så ændrer. De sidder over for hinanden, monteret over for hinanden. Men i det øjeblik, du bevæger blikket og drejer dig lidt, så forskyder dit blik sig imellem de her små huller. Det er jo faktisk lidt samme illusion, vi bruger i camperen. Se, hvis man gør sådan her, hvis jeg kan gøre det uden at... Hvis du går helt tæt på et hul og får linet op med alle de andre, så kan du se alting klart. Man gør det sådan her. Nej. Det er lidt det samme, vi bruger i camperen med vores vinduer. Vores folier på vinduerne. Den holder helt deroppe. Det er også en optisk illusion.